Halløj så. Hej. Det spiller vi. I episode 7. Tror jeg. Jeg skal lige have min mikrofon sådan der. Og vi var nået en BG i sidste. Ja. Vi skal lige være venner med. Vent, ja. Vent, det er mig, der skal være leder. Okay. Og vi har en hel masse missioner. Ja. Så dem skal vi bare komme i gang med. Det kan godt være, at vi sagde, at det var en, hvad man hedder, Nigel. Hvad? Nej. Det kan godt være, at vi sagde, at det var en Nigel first guide, men altså, der er ikke nogen som der, altså næsten alle leveler ikke videre i Nigels verden. Nej. Meget nemmere bare at gå til humans. Ja. Så Skal jeg her? godt. Nu skal jeg den her. Smæk ind. Ja. Nej, det var ikke den, jeg skulle dræbe. Hvad var det så, der skulle dræbe? Marv, er det hvad for en mikrofon er det, du bruger lige nu? Jeg skal finde hovedet af en eller anden. Hvad? Ja. Men hvad for en mikrofon var det, du brugte? Nå, men jeg bruger stadig den samme. Nå, det var fordi man kan høre din computer. Stadig. Også fordi den larmer ekstra meget nu. På et tidspunkt skal du så ikke have den nede på gulvet. Jeg kan vist lige den heroppe. Det var fordi ellers larmer det i hver video vi laver. Ja, men er det sådan sygt meget, eller hvad? Hvad? Men lige, er det bedre? Er det bedre nu? Ja. Er det det? Ja. Man kan stadig høre en lille smule. Hvad? Man kan stadig høre en lille bitte smule, men det er okay. Okay, fedt. Du skal bare snakke lidt højere så. Jeg rykkede den bare fra den ene skærm til den anden skærm, så blev det lidt nemmere. Ja. Yes. Så, nu har jeg klaret den her mission. Har du klaret den der mission, hvor vi skal tage de der brædder? Eller de der... Ja, den har jeg lige klaret. Ja, jeg har også lige klaret den. Har du ikke også en hel masse missioner? Jo, jeg skal bare tage den. Klaret alt det her crap. Skal vi ikke bare sige, at vi ikke tager nogen BG den her gang? Jamen, jeg vil rigtig gerne BG. Jeg elsker BG. Det er bare for deres skyld, sådan, så det ikke hele tiden hver episode, de skal kigge på det. Ja. Kan du ikke bare gøre det for deres skyld? Gør det for deres skyld. Gør det for deres skyld. Gør du det? Ja. Jeg skal ned til 4'eren hernede. Der er langt ned. Nej, vent. Vi kan være heroppe. Nej. Jo. Hvorfor fanden peger den dernede? Nå. Jeg skal bare heroppe. Det er da bare det, vi gør. Jeg håber, vores kanal bliver en succes. Selvom der ikke er så mange, der spiller WoW. Ja. Altså, WoW er blevet meget populært på skolen. Ja, det er den. Nu vil alle til at spille det, bare fordi vi to spiller det, og Thomas spiller det og sådan noget. Ja. Jeg synes, det er lidt nederen, når jeg ikke sagde bare sådan... Ja, det var sådan. Jeg vil kun spille det, fordi alle andre spiller det. Nej. Det tror jeg ikke på. Du skal ikke spille, fordi jeg kan kun spille det, hvis man vil spille det. Altså, man skal spille det, fordi man kan lide det, ikke fordi alle andre spiller det. Ja. Det var sådan... Ja, jeg har det sjovt. Fuhu. Jeg kom i level 12. Nu har jeg fået mit... hvad er det hedder? Mit... Den tror jeg sætter her. Mit stun.
stund. Jeg tror, jeg satte der så. Stund. Jeg har fået den ordentlige sidste stund. Ja, Ordentlige sidste stund. det ser ud til, at jeg lige skal lade det her op igen. Deadly Potion. Jeg er snart blevet hårdere med min gæld, så jeg kan købe en hjelm. Ja, snart blevet totalt honey. Så kan du både købe en hjelm og nogle bukser og nogle, hvad det nu, og en hjelm, bukser og hvad det nu hedder, karpe af leveling. Det er sygt fedt. Så. Hvad skal jeg med den her kæmpe sten her? IDK. Nå, jeg skal dræbe nogle af de der mennesker der. IDK. Nu skal jeg lave stun ham. Der stunnede jeg ham, og så... Fuck you. Okay, når jeg er usynlig, så skal stunnen nok være her. IDK. Maus, jeg synes ikke, du snakker så meget, som du plejer. Fordi jeg ikke hører nu, selvom jeg har spændt ret. Nej. Stop med. Du er død, nogle svin. Din stemme er der et eller andet galt med. Hvorfor er det? Det er væk nu. Det var nok Skype, der fuckede. Din morfucker. Ja. Skal jeg se, hvor mange missioner jeg har klaret? 1, 2, 3, 4, 5, 6 missioner har jeg klaret, men jeg har ikke afleveret dem. Let it go. Let it go. I can't hold on anymore. Let it go. Let it go. Jeg stunner jer alle sammen. Jeg mangler at dræbe 3 mere. Skal du ikke også herop, hvor jeg er? Jeg klarer den først hjemme. Lol, det er den samme som jeg har, Mau. Det ved du godt, ikke også? Nej, det er det ikke. Er det? Jo, det er det. Du gik bare den anden vej i stedet for. Skal du ikke også dræbe sådan nogle wizards? Hvad? Skal du ikke dræbe sådan nogle rogue wizards? Jo. Det er også dem, jeg dræber. Så vi er faktisk bare gået... Ja. Jeg skal dræbe 2 mere. Eller jeg skal finde 2 ting mere. Det er et one-handed, men det er dårligt, så jeg gider ikke have det. Jeg skal bare finde en af de der. Det er dårligt. Dun. Kan jeg kun stunne, når jeg er usynlig? Hvad? Nej, ikke kun når du er usynlig. Der står request stealth. Jeg tror ikke, jeg kun kan det, når jeg er stealth mode. Jeg kan lige... Jo, jeg kan kun bruge den, når jeg er stealth mode. Nej. Ja, det er også meningen, fordi det er sådan en stun. Du kan godt give en 2 gange, så kan du godt give en mere. Så jeg skal faktisk ikke bruge det normalt. Jeg har stadig... Jeg har kun 2 angreb, jeg kan bruge, sådan når jeg er sådan normalt. Ellers skal de alle sammen andre have nogle requests.
Hvad? Have et nyt spil. What? Du skal snakke lidt højere. Jeg skal sygt højt level, før jeg får et nyt spil. Hvad er for et level? Jeg får revive i hvad nu det hedder, i level 18, og så har jeg ikke mere det næste skade, altså det næste ting, som jeg får, som der kan skade, det er level 21. Jeg får slide and dice, og så får jeg pickpocket. Hvad er det? Er det så, jeg kan stjæle fra andre, imens de ikke kigger? Imens jeg er i stealth mode? Ja, det tror jeg. Pick a target, pocket. Nice. Kan bare sidde og stjæle penge fra mig. Så hvis du i stealth mode, så kan du gå hen og loot fra nogen. Seriøst? Også hvis jeg har brug for nogle ting. Uden at dræbe dem, var sådan... Den tager jeg lige. Det er i hvert fald det, jeg tror, det er. Okay. Nej, jeg mangler også noget nede hos dig i din ring. Det er den der, The collector rings. The collectors rings. Jeg kan prøve at komme ned og hjælpe og se. Nu skal jeg se her, hvornår kommer jeg i level i min guild. Det gør jeg snart, jeg er halvvejs. halvvejs. Det er halvvej. Halfway. Det er seriøst fedt at være rogue. Jeg har aldrig prøvet det før, men det er pisse nice. Det var sådan, haha, I kan ikke se mig. Eller får jeg ikke sådan noget, sådan, så jeg bliver endnu mere usynlig på et tidspunkt? Jo. Ellers skulle jeg have valgt et andet talent. Eller speculation. Ellers får jeg det bare som et normalt. Kom her. Hvad? Okay, nu ved jeg godt, hvor det er, jeg skal hen. Spurgte der noget? Lol, jeg har klaret 50 quest endnu. Nogle nye støvler. Ja! Endelig. Så får vi alt det der tøj. Det der gay-tøj af. Nå, jeg skal ned til dig. No hate for gays. Og så får jeg nogle handsker, hvis jeg... Når jeg går ned til dig. 8 slots. Nå, det er dig, der er lige der. Hej. Stopper herinde og stabber en eller anden. Var sådan... Det må egentlig være mærkeligt, hvis man skulle spille sådan... Eller være WoW i virkeligheden. Bare sådan... Nu stabber jeg dig. Nu kommer jeg slapper dig. Nå, ringen er her. Ja, det er mig, der slår hende ihjel. Jeg har bare taget det. Så har jeg klaret missionen. Uden at gøre en skid. Du skulle ikke lave en skid, det var... Nej, det var bare sådan... Nå, så hun havde ringen på. Den tager jeg lige. Mau. Hvad? Jeg tror, at jeg skal genstarte hele min computer. På et tidspunkt. Nej. Fordi at... jeg kan ikke eller mit livestream-program, det er sådan fucket. Og det er det bedste program, jeg nogensinde har haft. Det kan nemlig også filme. Og så tænkte jeg på... Fordi hvis jeg får købt den... Eller hvis jeg får købt en dag den fulde version af det, ikke også? Så kan man gøre sådan, så at jeg kan sætte dit Skype-cam ind i min video. Over mig selv. Fuck, hvor sygt. Ja, det er også det. Og det er bare sådan... Skal folk også sidde og kigge på mig? Ja. Jeg ved bare ikke, om de kan se på din skærm, men det er lige meget. De kan jo kigge på dig. Det er fedt, hvis man kunne lave sådan en skærm op. Ja.
Det kan vi nok også. Men så skal det nok være med et specielt program eller sådan noget. Hvad for et bælte? Det der. Og jeg får sådan en rød shirt. Jeg har en sort shirt. Jeg havde ikke nogen shirt alligevel. Jeg fik også nogle handsker, gjorde jeg ikke? Nej, jeg fik et bælte. Og hvad vi kommer til at se nice ud, mand. Det var sådan, what's up? Wanna fight, bro? Nikke? Jeg tror lige, det var dig, der kom i level der. Så har jeg fået lige nogle nye handsker her. Og hvad, mand? Prøv at se mig. Det var sådan... Vi kan næsten ikke se noget af huden på hinanden. Altså, man kan kun se vores fingre for dig. I hvert fald. Og så lige din hætte der. Ellers kan man næsten ikke se noget. Og jeg skal herop og aflevere en mission. Skal du også det? Mau? Ja, så er det. Ja. Okay. Let's go. Synes du ikke også, de her shoulders er pisse nice? Jo, de er for nasty. Jeg glæder mig til at få mine. Nej, de der skelet shoulders der. Ja. Skal du ikke først have din stav? Eller hvad? Nej, det tager for lang tid. Armor, de giver mere plus intellekt og sådan noget. Ja, okay. Nej, du skal alligevel også næsten kun bruge magi, og det kan staven jo ikke rigtig hjælpe med, kan den? Ja, den kan kun hjælpe med det intellekt, og det den har og sådan noget. Ja. Men hvad nu det hedder... Jeg skal herhen for afleveren. Det bliver godt nok en lang omgang, det her. Ja. Det kan være, at vi kan lave et afsnit, hvor det er pause, fordi vi skal have fuld leveling gear, fordi at jeg har 1, 2, 3 ting, der er level 1 til 80 gear, ikke? Ja. Nej, der er level 1 til 85. Men det der er level 1 til 85, ikke? Jeg skal også have, hvad nu det hedder... Ja, så, det vil sige lige om lidt, så skal jeg, hvad nu det hedder, også have 3 ting mere, som der skal være 1 til 85 gear, for nu er det kun 1 til 80 gear. Ja. Så jeg skal opgradere det og bruge G på det og sådan noget. Hvad skal jeg nu? Nu skal jeg ned i der. Så det er noget af en omgang, men jeg glæder mig virkelig til at fuldsætte det. Det kunne jeg godt nok godt tænke mig. Ja. Jeg tror kun, jeg har nået at sætte 2 afsnit ud i dag. Okay. Fint. Men i Det er morgen... jo fint nok, jo. Men i morgen bliver det nok bare ud. Kan I komme ud med det? Det var sådan... Det bliver skudt af. En assault rifle. Ja. Simon, skal vi lave en aftale? Ja. At i morgen, ikke? Ja. Og i overmorgen. Ja. De 2 dage. Der laver vi ikke andet end bare game løs på dem her. Overhovedet ikke laver andet end bare game. Og så stopper vi derfra, ikke? Ja. Så tjener vi op til fuld leveling gear. Og så hvad det nu det hedder, så når vi har fuld leveling gear, så kan vi så starte op igen. Okay. Jeg vil hellere bare sådan lave 2 afsnit om dagen, og så kan vi spille resten af tiden på vores high level, så de kan tjene leveling gear. Okay. Fordi at, altså, det er jo en guide. Vi skal ikke have sådan fuld leveling gear. Jeg skal have fuld leveling gear, fordi ja, du kan godt, men jeg skal ikke. Okay. Altså, jeg gider jo ikke have sådan fuld leveling gear, fordi at så er der mange, der måske spørger, hvordan får du det? Vil du ikke sende noget til mig? Man kan ikke sende leveling gear. Nej, det vidste vi jo ikke, fordi der var det der med en time eller sådan noget.
Eller som du sagde, de der ting. Kan du huske det? Ja. Prøv at se mig nu, mand. Lige næste, jeg skal træne op, det bliver en Warlock. Det næste, jeg skal træne op, det bliver en Hunter, tror jeg. Men det kan jo være i sæson 2. Ja. Eller hvor... Nå, det her det er jo bare en guide. Vi kan jo også lave let's plays, hvor vi laver en anden en. Ja, og så kan vi lave random 90 eller andet. Ja. Jeg synes ikke rigtigt, vi skal tage de der missioner deroppe ved de der bakker der. Altså Westfall. Det ved jeg ikke. Den der ved siden af, altså til venstre for Stone Car. Yellow Rose Mine. Hvad? The Yellow Rose Mine, er det det, du mener? Ja, det tror jeg. Ja. Den synes jeg heller ikke, vi skal tage. Den synes jeg, den tager jeg sletter nu, og så... Nej, den hedder vist ikke Yellow. Så tager vi over til den anden ende af den der verden der. Den hedder Echo Ridge Mine. Er det ikke den, du mener? Det er den der, og helt oppe i bjergene, ikke? Ja. Eller... Ja, det tror jeg. Hvad sagde du, den hed? Den, der er til højre for mig. Hvis du kan se mig. Nå. Jeg ved i hvert fald, hvad jeg gør nu. Jeg skal over til den anden ende af bjergene. Sig nu ikke, du har en anden flyveting, har du? Nej, rolig nu. Du har en køreting, har du ikke? Rolig nu, John, ikke? Hvad helvede? Kommer du? Jamen, jeg skal den her vej. Så over i den anden verden, så over i Westfall. Det er der, vi skal quest. Hvor er West? Der er Westfall, ja, der er det rigtig godt. Det var der questet er med min panda. Min munk. Jeg kommer snart level 13. Øj, det går nok sygt, Simon. Ja. Jeg kommer lidt level 13. Ja. Kan vi ikke flyve til Westfall, når vi er herhenne? Nope. Skal man være derhenne, for at man kan flyve? Mhm. Jo. Jeg tror faktisk godt, man kan, men så lander man et andet sted midt i deres verden. Skal vi tage den bare fra starten af det? Ja. Jeg skal seriøst have solgt mange af mine ting. Den her skal i stedet for... Den der. Jeg skal have solgt masser af mine ting. Har du ikke også den mission, der er hernede? Nej. Hvor er du hen? Nå, du der. Hvad er det, du laver helt hernede? Jeg har en quest, jeg skal aflevere dernede, og så bagefter skal jeg til Westfall. Så det passer meget godt med, at jeg bare kan skyde den vej hele vejen ned igen. De der, de er alligevel ikke noget, jeg skal bruge det med. Ja, hvad? Det er bare nogle quests, jeg fandt. De giver ikke så meget XP. Der er du. I wish I could fly
High up the sky. Farmor, kan du ikke skrue lidt ned? Farmor? Herinde, ikke? Ja. Det er Hordes hemmelige altså sted, som de mødes nogle gange. Alle de Highland Hordes. Det her? De mødes lige herinde, de fleste af dem, inden de tager afsted for at angribe Goldshire. Og det ved jeg, fordi at jeg har selv prøvet at se det. Jeg sad på toppen af det der bjerg, ikke? Ja. Og kiggede på hvad der var rundt omkring, ikke? Ja. Bare for udsigtens skyld. Og så, hvad det hedder, stormede de bare ind. Altså, kom der bare hvordan? Altså, er det sådan en plan, de ligger bare sådan, vi skal dræbe deres konge? Så kommer der sådan 10 dragerne flyvende hele vejen ned, og så ind i det her hus. Fuck, hvor sygt. Og så er det bare sådan noget, what? Hvad skal Demon der? Det var den two-handed axe. Det er irriterende, de kan sådan spore. Her kunne man faktisk godt farme XP. Ja. Det kan hvor meget XP vi får. Det er ved med at spore den her. Dø. Der skal jeg 200. Og vi fik så meget pænt. Kom. Jeg kritter ikke. Jeg giver dot. Det vil sige, jo, jeg kritter. Det er sådan like 60 eller sådan noget. Okay, så det vil sige, at jeg kritter faktisk meget. Eller hvad? Jeg laver et dot, altså damage over time. Ja. Det vil sige, at det er sådan 30, 30, 30, 60, 30, 30, 30, 60 sådan hele tiden. Ja, jeg laver sådan 40, 40, 49 sådan noget. Men der er snart gået en halv time. Det er 27. 27? Så passer det med, at vi lige når frem. Tror du det? Det er faktisk godt. Og så kan vi spille lidt på vores level 90. Ja, hvis du ikke gider at filme mere på dem her. Nej, det er jo 2 afsnit om dagen, ikke? Det, vi kan sagtens lave 3. Ja. Ude i New Journey. Jeg tror bare, vi siger, at vi ses i næste afsnit. Ja. Håber I kunne lide den her. Vi går nok lige herover til. Gør vi ikke det? Sådan, så de ikke behøver at se på det. Jeg tror sgu. Men gør vi ikke det? Jo. Okay, vi ses. Hej hej.